Ah, så er vi på arbejde igen. Vil du have en deluxe burger? Okay, du får en deluxe burger. Sådan der. Sådan der. Velbekomme. Ha. Og du skal have hvad? Du skal have en deluxe burger og en cola. Og gud ved, hvad far han laver. Sådan der. Ah, delicious. Ej, der er mange, der skal have burger her. Far, far, er du... Hvor er far henne, mon? Og han snakker også om, at man skulle på arbejde. Jeg ved ikke, hvad far han laver. Gud ved, at man kommer forbi sig på et eller andet tidspunkt. Og du skal have pomfritter og burger. Yes, det er også et godt valg. Godt valg. Ej, det vælter bare. Hvad skal du have? Classic burger. Du skal bare have en classic burger. Og din nærepind. Du skal bare have det billigste, hva'? Ah, mand. Ah, hvad tror du selv, om du kan få en deluxe burger? Det kan du tro. Og en Bloxy fries. Yeah, baby. Ah, mand. Det arbejde, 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 arbejde. Arbejde, arbejde. Oh, jeg håber, far han er ude at tjene en masse penge. Vi skal bruge en masse penge. Skal vi se en gang. Ej, det bliver bare ved. Ej. Ej, mand. Det er jo helt vildt, som I skal spise herinde. I bliver bare ved derind med kunder, det her. Jeg skulle købe sådan et sted her. Så må du tjene kassen. Nej, det kunne du ikke lide. Ja, fordi jeg fik trykket forkert, eller hvad? Double burger plus fries. Yes, yes, yes. Du bliver sidste kunde, så gider jeg ikke. Åh, jeg er blevet for fremmed, mand! Jeg er blevet for fremmed. Fedt. Fedt. Så tager vi lige lidt mere her. Classic burger, sådan der. Jeg vidste ikke, man kunne blive for fremmed. Det er dejligt at kunne det. Nej, du skal have... Hey, far! Hvad så? Hvad så? Hvad så hvad? Hvad skal du have? Og du har selv du har betjent dig selv. Okay, du skal have en classic burger af dig der. Hvad så, far? Hvordan går det? Ja, det går rigtig godt. Ved du hvad? Jeg er blevet for fremmed. Jeg er blevet for fremmed. Er du? Ja, jeg ved ikke lige, hvad det betyder. Jeg håber, jeg får mere i løn, så. Det kunne være dejligt. Ja, men det gør det. Hvad skal du have? Classic burger og... Nå, jeg tager lige et smut over i supermarkedet. Ja, smut du derover. En dobbelt burger til dig. Det var hyggeligt, far. Han lige kiggede ind, men jeg synes, det så ud som om, at han skulle have en et bad. Sådan der. Ej, prøv lige at se. Det kører bare for mig, det her. God og mange. Jeg har aldrig nogensinde arbejdet så hårdt. Deluxe burger. Du skal bare have det hele, var. Du er mega sulten. Ha! Så er han bare glad ud af ham der. Deluxe burger og fritter. Sådan der. Ej, jeg synes, jeg har været i gang i lang tid. Er der ikke, bliver jeg ikke snart, er der, har jeg ikke snart pause, eller hvad? Nirak? Nirak, han står også dernede. Nirak, altså vi skal være rene, når vi står og betjener kunderne. Det andet, det duer altså ikke. Og jeg er sulten selv. Jeg skal bare have noget at spise. Jeg skal have noget at spise. Sorry, men jeg skal have noget at spise. Okay. Hvor meget? 168. Okay, jeg synes virkelig ikke, jeg får ramt meget ud af det her. Men vi tager lige og spiser noget mad, fordi jeg skal have en hamburger. Og... Sådan der. Jeg keder mig helt vildt. Og jeg tror altså, jeg tager hjem til min far. Det er også ved at blive sent. Klokken er mange. Lad os køre hjem til far. Og så se, om han er gang i noget derhjemme. Bum, bum, bum. Du, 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 du. Bum, bum, bum. Oh, du, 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 du. Du, du, du. Bum, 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 bum. Hvad sker der her? Hvad sker der egentlig her? Sådan så det ikke ud sidst, jeg var her. Hvad har han lavet, mens jeg var væk? Sat bordet op og sidde og lavede sådan et... Far! Hvad har du lavet? Hvad er alle de bord til? Hvad skal det forestille? Hvor bliver han af? Jeg håber, han snart kommer hjem. Jeg har glemt min nøgle, jeg kan ikke komme ind. Nej. Hvad så, Sønneke? Hvad sker der her, far? Hvad laver alle de bord og klaver og... Ja, men det kan jeg forklare dig indenfor, kom. Jeg har glemt mine nøgler, far. Jeg kan ikke komme ind. Ej, du skal tage din scooter med herover. Nå, okay. Jeg tager scooteren med over. Hvad er det for noget? Sådan der. Den lige ind i garagen. Det er ved at blive mørkt. Der kommer 20'erne ud. Sådan der. Ja. Okay. Det var godt, du lige kunne låse op for mig. Fordi at... det var ikke så godt.
Jeg skal ligge der. Du er lugter altså virkelig fælt, far, du gør. Ja, men Hvad det er, har fordi du? jeg ikke kunne betale mine regninger. Jeg har Nå. ingen penge. Og så prøvede jeg det der for at se, om jeg havde det, om jeg egentlig kunne tjene penge på bare at lave en koncert, fordi det er ikke alle, der har råd til at selv spille musik. Nå, nej. Det er rigtigt. Men tjente du nogen penge på det så? Ikke rigtigt, fordi at din fest tingest, den var ikke så populær. Nå, du får nogle penge af mig, for jeg synes, du har fortjent det. Kan vi betale regningerne så? Kan jeg? Jamen, dem har jeg lige betalt. Ah, det Og var nu kan dejligt. jeg også lave mad til os. Og kan jeg også lave mad? Det må du gerne. Far, er jeg ikke bare god til at spille klaver efterhånden, hva'? Jo. Må jeg også prøve? Ja, men kan du ikke lave noget mad til os, tænker jeg? Eller skal jeg også lave maden? Ja. Det skal du. Nå, okay. Okay. Hvad kan vi lave? Hvad kan vi lave? Vi kan lave ingredienser til... Hvad kan vi lave til tacos? Vi har lyst til tacos. Jeg spiller lige Cook den der. tacos. Det er et fedt nummer, far. Mega fedt nummer, det der. Jeg ved det. Sådan der. Jeg har lavet tacos. Og jeg laver noget mere til far. Jeg laver noget mere. Vi skal have noget mere. Vi skal have hotdogs også. Sådan der. Så laver vi hotdogs også. Jeg er bare så god til at lave mad efterhånden. Og man bliver helt lidt dansehumør, når du spiller så godt, far. Tak. Sådan der. Skal jeg lige komme og sætte... Kan jeg sætte... Nej, man kan ikke... Det skal du heller ikke gøre, hvis det er... Kan du bare sætte den derovre på bænkene? Sæt på skal jeg bænken. Klikke på den? Klik. Klik på den. Klik på bænken. Og så place hot dogs. Men det kan man ikke. Nå. Det kan så man bare ikke. Place dem herover. Altså, vi mangler virkelig nogle borde, vi gør. Så må jeg placere dem bare ude i køkkenet sammen ved siden af tacosene. Så er der mad i hvert fald. Nu er der mad. Jeg skal lige prøve noget her, så. Jeg giver lige den der. Prøv lige noget jeg her. Jeg spiser dem bare. Okay, jeg spiser dem ikke. Jeg skal ikke... Hvad skal... Sådan der. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Og skal, jeg skal have en hotter. Skal du have noget pizza egentlig? Nej, det er fint. Jeg tror, jeg er mæt nok nu. Skal de se en gang? Men jeg keder mig. Lad os se noget fjernsyn, far. Oh, det er dit yndlingsprogram, og jeg hader det. Det er bare sådan nogle gode nyheder, der kommer der. Er det gode nyheder, det der? Jeg synes ikke, der er meget godt nyt over det der. Men ved du, det er altså, klokken er også ved at være mange, så det kunne godt være, at man snart skulle lige børste tænder, og så gå i seng, tænker jeg. Okay. Vi har en fuld dag i morgen, jo. Ja, det bliver en hård dag. Ja, det bliver en hård dag. Jeg skal på arbejde igen. Hvorfor skal jeg arbejde hele tiden? Jeg synes, du hele tiden vil have, at jeg skal arbejde, altså. Kom så. Børste, børste, børste. Børste, børste, børste. De tænder, de skal bare være rene. Ja. Sådan der, mand. Er du så færdig? Jeg får nok de reneste tænder overhovedet i hele, in the whole wide world. Sådan der. Jeg går i seng, far. Godnat. Jeg skal lige sikre mig, at du går i seng. Hvorfor skal du det? Jeg plejer altid at gå i seng, når jeg siger det. Ah. Sådan der. Godnat, far. Godnat. Møs, møs, far. Ja, godnat. Nu skal det blive godt at sove. Klokken 6 om morgenen. Jeg magter simpelthen ikke at skulle op nu.
Så skal du op. Ej, og du mand, larmer forresten også lidt meget. Ej, helt ærligt, altså jeg gider bare ikke stoppe. Har du lavet det mad skal. Til os? Har du lavet mad til os? Godmorgen, far. Godmorgen. Skal jeg også lave morgenmad? Jeg skal i hvert fald ikke hotter, det er helt stensikkert. Skal vi se. Jeg tror, jeg har nogle pandekager. Jeg laver lige nogle pandekager. Måske har jeg nogle 2 sekunder. Ja, men jeg er i gang, for jeg skal også blive bedre til at lave mad, så jeg kan lave pizza selv, så jeg er fri for, at det er dig, der skal lave pizzaerne til mig. Det tager forresten lang tid at nej, lære nej, nej, jeg er super god til det. Altså pizza. Hurtigt. Prøv lige at se, hvordan jeg kan svinge pandekagerne, så kan vi også lave, så kan vi også lave pizza. Og så sirup på. Men du skal være level 4, før du kan lave pizza. Ja, jeg spiser lige noget pandekage her. Kom, så kan vi gå over og sidde og se noget fjernsyn. Nej, vi skal på arbejde, far. Altså, nu er vi kommet op. Jeg skal lige have mig en skyller. Man kan ikke gå på arbejde og så ikke lige være ren, tænker jeg. Jeg må hellere lige sørge for, okay. At... Okay. Jeg går også lige ud og tager mig en skyller. Ikke fordi jeg har det særlig sjovt lige nu, det må jeg nok sige. Jeg keder mig rimelig meget. Aha, jeg tager bare kappad. Og kappad, okay. Okay, skal vi se, hvem... hvor er det, jeg parkerer? Det var herud. Skal vi se, hvem der kommer først på job? Der er 2 sekunder, jeg skal lige. Det var inde i garagen. Det er rigtigt, vi har parkeret inde i garagen jo. Sådan der. Okay. Og i dag skal vi på arbejde nede i supermarkedet, ikke far? Du lukker den. Glem det. Glem det. Hvem kommer først ned på jobbet? Det gør jeg. Det gør jeg. Selvom du prøver at cheat og alt muligt. Prøv lige at se, hvor... Arh, det er fordi, du er så tyk, far. Så kan jeg køre meget stærkere end dig. Jeg henter dig. Jeg indhenter. Miau. Miau. Okay, det var en lille omvej, det her. Det er fordi, jeg havde lige glemt, hvor det var, at vi skulle hen. Jeg er der allerede. Ja, men man må ikke køre ind på motorcyklen inde i supermarkedet. Ja, det er sjovt nok også en knallert, så. Det er fint. Yes, vi skal på arbejde. Okay, vel. Man kan også sælge is. Og man kan også... der er mange jobs. Man, der er bare så mange jobs, jeg har slet ikke prøvet. Alle de jobs. Det var lidt dumt, det der, Svig. Sådan der. Okay, okay. Okay, Svig. Nu skal I bare se, hvor hurtigt det er. Det er et lille tip, Svig. Ja. Du går ned her, og så tager du en lille pakke bags. Nogle bags her, Svig. Bags. Og så fylder du dem lige op. Så kan du tage. Og så kan du scanne samtidig også her. Jamen, så har du et par bags i hånden. Nå, jeg synes, det går meget godt, det her. Hej, hej, siger jeg til kunden der. Yes. Kom så, bare kom. I kan jo slet ikke følge med. Sådan der. Jeg står rigtig godt lige her. Sådan der. Hold da op, mand. Det går bare hurtigt, det her. Kom så, kunder. Jeg er klar. Det er godt, der er så mange kunder i den her. Det må gå godt for ham at købe med den her. Hvad promotion har du lige her? Det ved jeg ikke. Hvor kan jeg det se her, det her? Du klikker ned på din karaktertjeneste, så klikker du work. Jeg er blevet promotion. Er du? Er du ikke særlig høj. Jeg er promotion 8. Jeg er level 2. Okay. Promotion 8. Ja. Jeg mangler kun 24, så får jeg promotion igen. Se, nu gik det galt. Jeg er ude. Jeg har ikke flere poser tilbage. Nej, det er derfor, du ligesom skulle have sådan en pakke her, ikke? Okay. Sådan der. Hvor fandt du dem henne, far? De står dernede. Du ser det på bagsene. Dernede ved... Tæt ved. Okay, jeg har en po. Jeg har. Jeg kommer. Bare rolig. I behøver ikke at gå væk fra mig. Jeg kommer. Jeg skal tjene pengene. Det er lidt ligesom om, den her bare har uendelig. Jeg synes, jeg er lidt speedy her for at starte. Mange pakker bruger du lige på én kunde? Mange. Mange. Fordi så skal jeg ikke spekulere på det. Det kan godt være, jeg skal bruge lidt mindre. Banana! Hov. Hvor mange penge har du i kassen lige nu? Det ved jeg ikke. Det kan du se på shift earning. Shift earning, okay.
Dernede også, hvor du ser promotion og sådan noget. Der lige oppe over, der står der nogle dollars. Okay. Jeg Står der, synes hvor bare... mange penge du har tjent. Kom så, næste, næste. 124. Er det godt? 124, ja, det er faktisk god. Når du får promotion 8, så har du tjent nu 564. Okay, så kan jeg godt mærke, at så skal jeg virkelig, gøre noget ud af det, fordi at det er lidt sjovere at tjene flere penge, end det er ikke at tjene så mange penge. Sådan der. Great service, siger hun. Kom så. Jeg skal nok lade Du være med kan at være bare så gøre hurtig. det lige så stille for. Ja, jeg er Og lidt lige for være lidt hurtig. Jeg er noget. lidt for Oj. hurtig. Så mangler jeg bags en gang her. Okay. Sådan der. Nu kører det. Nu kører det. Nu kører det bare for mig. Hurtigt som en ninja. Sådan der. Ej, han ligner fuldkommen ham, der lige er gået. Ja, de ligner hinanden alle sammen i den her by. De er altså ikke så gode til at... De finder ikke rigtigt på andre stile. Nej. Nej. Ej, det gør du heller ikke. Altså, du har også bare den samme kedelige stil, ikke? Nej, jeg har dig. Nå, jeg synes det kun, jeg ser dig det samme kedelige tøj hele tiden. Jamen, nu kan jeg så ikke lige tage det noget andet på, vel? Noget mit secret tøj, det er, når jeg har panserne efter mig. Har du secret tøj, når du panser? Det må du vise mig. Det må du vise mig, når det er. Ja. Okay, jeg har ikke flere poser. Jeg har heller ikke flere poser. Nå, men tror du ikke bare, du skulle lige tage hjem og begynde at kigge på noget aftensmad, far? Hva? Jo, det var da en god idé, egentlig. Ja, så... Det gør jeg lige. Så fortsætter jeg lige. Jeg løber tør for poser igen. Det går helt vildt med de her poser her. Gå med lum 911. Det er så ikke lige min, det der. 911 har jeg tjent. Åh, det var da meget godt. Oj. Kom så, kunder. Ja. I kan godt komme... I må gerne komme herover. Oh. Hvorfor kommer kunderne ikke herover til mig? Mand. Ja, de ikke tror, at du er så god. Nej, det forstår jeg ikke. Jeg er mega god. Ja. Yeah. Kom de til at køre den forkerte vej? Det var nok fordi, at min kasse blev lukket der. Min kasse blev simpelthen lige lukket der. Jeg gider snart ikke mere. Det har virkelig været en lang dag. Jeg tror, vi kører hjem og ser, om min far han er blevet færdig derhjemme. Sådan der. Farvel og tak. Farvel og tak, så kan I andre bare stå i kø, kan I? Yes, hvor mange penge fik vi ud af det her? 499! Åh, fedt, mand. Åh, så skal vi bare hjem. Nu skal vi bare hjem. Bloxburg Gym. Det kunne også være, at jeg snart skulle tage ned og træne lidt. Få lidt større overarme. Selvom jeg ser rimelig buff ud, som jeg ser ud, så kunne jeg måske godt bruge lidt større overarme. Åh, gud ved, om far han har taget sit slip på politiet tøj. Ej, hvor er den fedt malet, den der. Åh, total farver. Men det har været en lang og kedelig dag. Mega lang og kedelig dag. Jeg virkelig keder mig. Virkelig, jeg har brug for at lave noget, som jeg synes er sjovt. Jo. Hey! Hvor er alting hen? Hey, far! Hey! Hvor er... Nå, har du sat... Nå, du har ryddet op efter din koncert, eller hvad? Ja, jeg har lige puttet de her bord herind. Nå, det var en god idé. Så kan man lave boing, boing. Så kan man hoppe rundt på bordene. Man kan også, hvad hedder de, lave Elmer og andre ting og sådan noget. Og så er jeg lige kommet til at sætte den der, men det er lige meget. Og så har jeg fundet et spisebord til os. Det var måske en meget god idé. Det var og måske så meget god idé. Her. Det var en meget god idé med at... Så har jeg sat nogle bænke her, og så venter jeg stadig lige på et eller andet herude, der kommer til at være sådan et eller andet hyggeligt siderum. Ah, det bliver dejligt, far. Det bliver dejligt, når du får lavet det. Hvad jeg tænkte på, hvis jeg lige hygger mig lidt med noget musik, så kunne du lige lave noget mad til os, ikke? Ja. Sådan der. Hot dogs. Jeg vil have pizza. Do all the people. It's a crazy world that we live in. Vi bor i en skør verden, og min far er skørest. Og jeg synger denne sang, for den er nemlig lang, og den er ikke særlig god. Du,
griner ikke af min musik, vel? Og den er ikke særlig god. Og vil du prøve lige en anden en? Jeg prøvede virkelig at arbejde. Jeg arbejdede rigtig hårdt. Jeg tjente mange penge, men mit liv det er for kort til at stå i supermarkedet og spille al min tid. For jeg vil hellere spille guitar og spise pizza nu, yeah! Nej, vent. Ikke pizza endnu. Ikke pizza endnu? Nej. Okay, ikke pizza endnu. Kan, slip dog den der guitar. Sådan der, det var det. Apsu. Er det ikke pizza endnu? Hold da op, mand. Hold da op, du har lavet meget mad. Hvem skal spise alt det mad? Får vi gæster, far? Vi skal... Nej. Får vi gæster? Nej. Ved du hvad, vi har aldrig gæster, far. Vi har, ikke? Jeg lukker lige ud til garagen, fordi der kan altså godt være lidt koldt derude. Vi har aldrig gæster, far. Nej. Okay, seriøst. Hvor meget mad tror du, vi kan spise? Hva? Men du skal ikke spise det hele. Du må højst spise 2 stykker. Nå, hvorfor har du så lavet 2 pizzaer? Det er bare fordi... Det smagte af gammel mukken mad. Er det inden for dit værelse, det der? Ja. Ej, du fordærver mig, far. Du fordærver mig. Føj for den lede. Jeg spiser ude. Vi ses. Farvel. Hej. Hej.